mandskab på et godt skib, men stod nogle ting. Så nu skal jeg bare hjem til min skatte, hvor jeg skal gemme den her fantastiske skat. Skat. Ja, jeg gemmer den nede sammen med de andre skatte. Nej, der er ingen rigtig, der ved, hvad der er i den her skatte her. Og jeg ved det heller ikke. Jeg tør nemlig ikke at åbne den. Så, men det kan være, jeg går ned i min skattehus, så kan det være, jeg åbner den. Jeg tror, jeg går det andet nu her. Nu er jeg kommet ned i min skattehule. Se alle mine skatte og beriter. Ned til de andre skatte. Ned i min dejlige, fantastiske skattehul. Jeg har rigtig mange penge. Jeg plønger hver dag, og min mænd er skidefuld af alt det rom, de sidder og drikker. Ja, så jeg tror, vi er oppe og planlægge, hvad det næste sted, jeg skal plønge med min skib. Så sejler vi ud. Ah, det var godt nok. Hvad? Hvor er min cykel hen? Den har lige stået her. Ej, skal jeg virkelig gå? Nå. Skal jeg virkelig gå til huset? Det er jo nødt til. Så må jeg hellere gå. Ej, hvem har du taget min cykel? Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvor min cykel er blevet af. Jeg var lige over skoven, og så er den bare pissevæk. Ja, nå. Hvad? Hvad er det for noget? Hvordan er min cykel havnet helt deroppe? Jeg har lige været overskåret, og nu står den her. Ja, det er derfor. Underligt. Nå, men jeg må jo hellere få den ned. Men altså, ved du hvad, så får jeg den sgu bare ned med mig. Så nu ved jeg da, hvorfor godt jeg er. Det er godt nok underligt. Hvordan er den havnet her over min cykel?
Jeg siger, jeg har lige været i skole nu, har lært noget. Nu vil jeg ud og lege lidt med mig selv derhjemme. Jeg glæder mig helt vildt. Ja. Endelig er sommeren kommet. Fantastisk vejr. Jeg leder efter den her skat, som piraten har haft, som gør simpelthen, at jeg kan komme til at dø. Jeg har levet i så mange tusind år, og nu vil jeg gerne have lov til at finde fred og ro. Så jeg har let og let og let, og nu endelig, så har jeg en fornemmelse af, hvor det her er. Den er vist gravet ned her på grunden, så jeg er nødt til at finde ud af, hvor hen på grunden, og så kan jeg finde min... Nu er jeg rejst til vikingetiden, til derfor jeg får mit stop på, så er det ikke. Vikingetiden. Ja. Men det var ikke her, jeg skulle. Jeg må videre i tiden.
fjenden. Ja, ja, jeg skal nok. Jeg skal nok passe på. Jeg må hellere rejse videre, inden de fanger mig. Spændende i den her. Nej, se. Nej. Så mange er jeg. Fantastisk. Så mange er jeg bare, hvordan jeg opdager det her, så jeg kan få lov til at, dø, når jeg bygger, så jeg ikke bare lever i al evighed. Så det er spændende. Det var da fantastisk.